denne video, der vil vi vise, hvordan man laver en scene, hvor der er en døgnrytme tilknyttet. Vi starter med at oprette scenen, som vi har prøvet før. Vi kalder den i det her tilfælde døgnrytme. Tilføj en scene. Vi vælger de armaturer, det handler om. Og så kan vi gå ned på indstillinger nede i højre hjørne med det samme. Trykker på den, der hedder døgnrytme, så har vi forskellige muligheder. Der ligger nogle standarder med hensyn til, hvordan den skal indstille sig efter døgnet. I det her tilfælde er der en, der hedder Helle. Den ser sådan her ud. Vi kan trykke på grafen, så får vi den op. Og så kan vi flytte på punkterne, hvis det står lidt skævt. Når vi er tilfredse med, hvordan den ser ud, jamen, så trykker vi på færdig. Og den er valgt, så vi trykker på importer. Der har vi så forskellige muligheder, altså forskellige standarder, der er blevet lavet, så der kan man selv vælge. Men når vi så trykker uden for vinduet, jamen så står der her, hvad for en døgnrytme vi har valgt. Vi kan så igen vælge en eller anden farve, og der skal jo nok være lidt sol på. Så den er grøn, og den har en lille sol. Og der kan vi så se på vores døgnrytme scene, at den har fået et lille ikon med en graf, som indstiller sig hen over døgnet. Jeg kan lige hurtigt nævne, at når man kigger ind på selve scenen, og trykker på indstillinger, og trykker på den der, og så nede på grafen her. Hvert interval nede i bunden, det er 3 timer, men man kan så sætte nogle punkter. Og hvis man holder fingeren på, jamen, så kan man sætte et punkt mere. Så kan du indstille den hen over også de 3 timers intervaller, som den er nede i bunden. Så det var sådan, man gjorde det.